så min til hånden må. Må du ikke kunne gå ud, der hun er tog tog. Din bulle hun. Og tak ved pjerne. Ram kalakata. Dragon food, man har en tog tog. Men la. Oil pan. Dragon food på par 2 i med. Ja, ingen må lade nogen pigen. Ja, tak. Kan tage en låna. Ham kan lade kard boka. Hela hende tavan her. Tavan det er ryg kom. Rå tu jeg tager her. Rå tu ikke mau tu ikke. Lav om lav. Lem kom med. Hej dig. Men mau tu ikke holdt på i på var mudder mig. Tag hvad det. Ja, om igen. Ja, hvad har du taget over? Hvad har du taget over? Okay. Kan du tage noget hov på mig? Hvor er det, han tror der? Der er godt fuldt her, eller ikke en pæner hen? Lå mig om, mamma. Lå mig om, det mener min. I tog klart kendt lov, eller hvad? Bon i sø. Han nogen ringe, ringe. Du har lige sætter. Han er en borg. Han nogen ringe. Du er bare lige rolig lidt af. Jeg har været på nogen med. Så er det en gang. Nej, så. Så må du lige kunne udsøge. Zig er en kæl. Så udsøge, hva? Det er en nej, tak til han. Det er kammelig, hva? Min kæl fidle. Ram kaldtug. Kan fit via om mig. Hvor til dig? Ram kaldtug daner og dange det ved. Så må kan lute dig. Nu tål sige i sige. Dragon food le malau rahi, an lau buka. Ku lai hun mua hun, an kal khani ku lai thing ku, nu mung tha hun. Lim mung thi nai.